Jeg går rundt om, okay? Midt ned imod. Jeg går ned i den anden ende af gangen. Jeg hørte ham for en tid siden, hører ham ikke. Jeg tænker bare at sidde stille. Ja. Ham, der siger det der, det tror jeg altså er en lærerskab. Jeg hører en gå rundt. Er det dig? Jeg fik ham. Jeg fik ham. Du ramte mig i brystkassen. Nice. Thomas. Du skød så også mig. Hvad? Jeg skød dig? Hinanden. Hvad mener du? Jeg fordi... skyder ham. Jeg nåede lige at skyde ham, og så hopper du ud og skyder mig. Jeg er nede lige bare ned den anden ende, mand. Nå, men det snakker du ikke om. Det har du ikke sagt på noget tidspunkt, at du er gået ned hele vejen ned den anden ende. Jeg spurgte dig, hvem er det, der går rundt herinde? Det var ham. Jeg sidder helt stille. Jeg gik op. Det sagde jeg også til dig, at jeg går op.